Vi er gruppe 2, og vi består af Arina, Mac, Patricia, Louise og Julie. Vi har modul B haft en del klasseundervisning, hvor vi har gennemgået flere didaktiske modeller, som vi kan anvende til planlægning af aktiviteter. For eksempel har vi gennemgået Malcolm Rushes model over den skabende proces. Max læringsfarver. Vi vil nu give et indblik i de 3 læringsprocesser, vi har været igennem. Vedkommende har fanget en anden af denne fanger. I denne leg er fangeredskabet mobilens kamera. Vi starter med empirisk læring. Empirisk læring er helt kort det direkte møde med verden. Ved at se, høre, føle og generelt aktivt at udforske ens omgivelser, vil man få en individuel oplevelse af det sansede. Det er vigtigt at tilføje, at det følelsesmæssige også spiller en rolle. Vi har blandt andet været igennem denne proces ved at være ude i naturen og ved at lege forskellige lege i undervisningen med krop og bevægelse. Er det rigtigt? Den anden læringsproces, æstetisk læring, er en fortolkning af den empiriske læring. Det er vigtigt at nævne, at den æstetiske læring ikke erstatter den empiriske læring, men blot supplerer den. Det størkner hurtigt. Gennem brug af de æstetiske medier kan man omsætte ens indtryk af verden til sit eget æstetiske udtryk. Det har vi især arbejdet meget med i vores kreative undervisning. Her er blandt timer, hvor vi har malet, tegnet, lavet skulpturer, lavet masker, og i timer, hvor vi har arbejdet med foto og lavet kortfilm. Du ser, hvad klokken var der. Til en fræk lille negerprinsesse. Den sidste af de 3 læringsprocesser er den diskursive læring. Den diskursive læring er primært knyttet til sproget, og den erstatter hverken empirisk eller æstetisk læring, men bygger blot videre og italesætter de refleksioner og den viden, man har fra den empiriske og æstetiske læringsproces. Den diskursive læring er hverken Den sidste af de tre læringsprocesser Den diskursive læring er hverken Den diskursive læring Vi har er i hverken modul B haft en klasse, eller en del... Den diskursive læring Vi har er i hverken modul B haft en klasse, eller en Empirisk del... læring er helt kort det direkte møde med verden. Ved at se, høre, Den føle diskursive generelt, læring Vi har i modul udforske B ens haft en omgivelser. klasse, eller en Empirisk del... læring er en oplevelse Det er vigtigt at direkte møde med tilføje, verden. at det Ved at se, følelsesmæssige og høre, den føle diskursive generelt, Vi har i læring er modul B udforske ens haft en klasse, omgivelser. eller en Empirisk del... læring er en helt oplevelse Det er direkte vigtigt at møde med tilføje, verden. at det Ved at se, følelsesmæssige og høre, den føle diskursive generelt, Vi har ens i modul indtryk B af ens haft en omgivelser. klasse, eller en Empirisk del... læring er en oplevelse direkte møde med verden. Gennem brug af Ved at se, høre, føle generelt, Vi har ens i modul indtryk B af ens haft en omgivelser. klasse, eller en Empirisk del... læring er en oplevelse Det er vigtigt at direkte møde med tilføje, verden. at masker Ved og at i se, timer, hvor vi høre, har føle arbejdet med generelt, Vi har ens i modul indtryk B af ens haft en omgivelser. klasse, eller en Empirisk del... læring er en oplevelse Det er vigtigt at direkte møde med tilføje, verden. at masker og Ved i at se, timer, hvor vi høre, har føle arbejdet med generelt. foto og lavet kortfilm. Først sanser du, så udtrykker du, og så forstår du.